Godt det der. Ja, så er der også mange. Det er derfor, det lækker så meget min computer. Der står mange, godt nok mange mennesker her. Der står 1, 2, 3, 5, 4 mennesker. Og det er en auktion. Der står 7 mennesker herinde, eller sådan. Og der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 mennesker. Så er der også en første sag, tror jeg. Og så mig også. Så lad os komme væk herfra. Men nu er vi her. Lad os bare løbe videre der. Nu er jeg her jo. Men ved du hvad, så kan vi lige sælge selvfølgelig det der. Sælger det der mysterium, jeg havde for 10. Og så køber vi 10 mere pros. Nej, det er det, jeg prøver at forklare. Det er sådan, at jeg har holdt den kørende flere måneder, uden at sætte penge ind i spillet. Og så det der mysterium, jeg har lige fundet nu. Men nu fandt vi inden, må lige lukke igen, fordi der er jo mere ikke færdig med det der. Nej, fordi jeg skulle bare sælge den det mere, fordi jeg så skal vise det. Jeg skal jo ikke refine det, når jeg bare drøner det i den der trade, som man ellers sælger, men det skal jeg gøre. Jeg kan ikke vise, hvor mange penge der er, uden at gøre sådan her. Ja, der er 11,2. Så smider jeg bare det i, det hedder TT Food, det er Trade Terminal Foods. Så mister jeg et par procent der, mere end værd. Det er 11,2, så sælger jeg det 11, så kan jeg købe 11 mere. Men jeg har 13, så lad os købe 13 mere. Mining Proofs 10. Der. På den måde holder man den kørende. Men på et tidspunkt så løber man altså tør. Så nu har jeg 107, nu har jeg mere end jeg startede. Jeg startede med for 100. Jeg startede på 100, men der er også lidt loot for de der dyr, men jeg gider ikke mere uden mine nu. Der er også, jeg kan også sælge det der. Så der er lidt sved og sådan lidt, der må lige kigge på det senere. Og olien sælger jeg ikke. Olien kan man... olien bruger alle biler, selvom der står, det er er 102% værd. Jamen det er altså, du sælger fra 200 for 100. Sælger man til 102, men det gør man ikke, hvis man sælger 10. 10 olie kan du så sælge til 120%. Det skal man også lige, det samme kan man gøre med det der mysterium, så der er ingen grund til, at jeg lige drøner det i den automat. Jeg skal gå ind og kigge på det der mysterium. Du kan gå ind og kigge ved fejle, du er sur, så er der metalingots, det er de der mysterium og sådan noget. Men nu er de der tal og bogstaver simpelthen så små, men jeg har problemer med mine øjne her. Nej, så lyster om det der, så kan man se buyouts. Ja, så er det, man køber flere hundrede gange der. Nej, du ser, der er for 60. Der er en, der sælger 64 for TT. TT-værdi, det er trade terminal-værdien, det er 60, og det sælger han til 64, så det kan man godt gøre. Altså, hvor mindre portioner, hvis der er en, der bare skal have for 30, så vil han godt give 110, jo, fordi så han ikke skal bruge flere 100. Altså, der er sådan en til 27, TT-værdi 24. Sælger han til 109%. Så derfor burde jeg ikke bare ligesom lige
drøn. Det er den automat, men jeg har ikke overskud til det, fordi jeg har traktor og sådan noget. Men man skal ikke bare drøn det. Man kan godt få lidt ekstra mere for det, end at bare køle det i den der automat. Det er, men jeg har ikke overskud til det nu, fordi det er så lang tid, og jeg traktor. Nej, hvis det er rigtigt, så miner jeg jo, skal mine færdig med mine prober, og så ser man, hvad jeg har, og så skal se, hvad kunne jeg så sælge og få lidt mere ud af. Hvad kunne jeg sælge og lige tjene lidt på ekstra. Det gør, at jeg jo klarer mig bedre spillet, men jeg bruger jo tonsvis af penge på alt muligt andet crap i spillet. Jeg bruger jo, køber alt muligt armor og bruger olie til mine skibe. Jeg flyver rundt for sjov skyld jo. Team Visio koster jo penge. Jeg køber også alle mulige mærket. Så jeg sådan lige mister et par dollar der. Så nu fandt vi noget der. Det var så lidt olie. Nej, man kan også trække de der dyr. Man kan trække den. Der er sådan en helt flok dyr efter mig, så kan man lige løbe ud i vandet, men det kan man ikke sådan lige her, fordi der er de der piranefisk, men man kan bruge det, når man miner langs en kyst, så kan man, hvis man får en masse dyr efter, så ikke gider at stå og skyde dem og sådan noget. Så løber man, svømmer lige ud i vandet, så dør de. De kan ikke tåle vand, de dyr. Men man kan ikke gøre det her. Se nu alle de der dyr efter mig, det er sådan level 2. Jeg kan også bare ignorere det og løbe videre, det gider jeg ikke, fordi så skal jeg til at trække våben og skifte og sådan noget. Lad den bare løbe efter mig, den kan ikke slå mig ihjel alligevel. Så skal der være 100 af dem eller sådan noget. Så skal der være 40-50 af dem. Men det kommer der altså også hurtigt, hvis de er aggressive. Hver gang som du løber forbi den dyr, så løber den efter mig, den her. Så til sidst så har man en hel flok efter sig. Se, der var noget mere til normalt, så stopper man op, når man finder noget her. Så løber man hen og finder den der claim. Og så stopper man der, og så trækker man et våben. Jeg bruger ikke mit dyre våben på sådan nogle små åndsvære dyr. Så det sidder, jeg har ikke nogen genvej, så lige til, jo det har jeg, men det er sådan besværligt. Så skyder man alle dyrene, som er på vej hen. Den der, den vil løbe hen mod mig lige om lidt. Så vi skal skyde den med den samme, fordi den vil følge efter mig lige om lidt. Måske, men nu er de, så de er så små level, de her. Ja, så fik min mus fat i det vindue. Skulle ikke være fat, jeg skulle klik og dreje rundt, så tømmer man. Og det er altså gjort flere tusind timer det her, i gamle dage der. Mange timer hver dag, så nu kommer der et dyr der. Jeg er ved at være træt nu. Nu må jeg lige ignorere de der dyr lidt nu. Fordi deres, de gør ikke så meget skade. Nu kommer jeg til at smide en probe mere, fordi jeg trykker på E i stedet for R, som sidder ved siden af. Men som sagt, der kunne godt være noget, så lige se. Jeg sidder mega ligger her. Jeg ligger fuldkommen akavet her. Ja. Lige der. Og heller ikke her. Så det var der jo en virkelig irriterende ø, den her. Lad os så komme videre til næste ø.
Men jeg har fundet rimelig meget. Vi får altså lige skyde det der åndssvagt dyr, der render rundt efter mig her. De rykker lidt i mine støder ind i mine plager der. Der er også en, der kommer der. Nej, de rykker mine plager lidt, når de støder ind i mig der. Når der er så mange, der kan komme til at gå og sådan noget. Nej, nogle gange kan der være så mange dyr, men man slet ikke bevæger sig til sidst. Fordi der er 20 dyr omkring dig. Og parkere dig, så kan man ikke engang bevæge sig til sidst. Så må man bare lade sig dø i spillet. Lad os komme ned på noget flat og videre. Det irriterer mig lidt, den ø her. Lad os komme videre til en anden ø. Der var lige en lille olie her. Der er jo mange hundrede dyr, det er jo helt rødt på radaren, så de er med til at lagge, de belaster min computer. Altså når der er sådan en hel flok af dyr på nærmest flere hundrede, så kan jeg jo nærmest ikke bevæge mig til sidst. Lad os få mit, der skal lige lidt mere flat, tror jeg, det er ikke alle steder. Lad os få mit aircraft, mit fly ud igen. Og sin anden, jeg har lige købt sådan en lille hover, sådan en, jeg ved ikke hvad den hedder, sådan en amfiber, sådan en lille amfiber, en der bruger rigtig, rigtig meget, meget lidt olie. Men den kører ikke så langsomt, men den er også fin, så små floder, så jeg bruger til at undersøge, for eksempel på en sø, og sådan en lille sø, jeg lige skal undersøge. Den kan køre over på vand. Og den bruger næsten ikke noget olie der. Nej, det er sådan en hover eller andet, jeg ved ikke hvad det hedder, sådan en amfiber. Nå, her der er en masse piranafisk under her, men jeg tror faktisk, jeg ved ikke om de kan angribe den her, det kan de muligvis godt. Men jeg svæver over vandet. Men hvis du hopper og stikker dine fødder ned i det vand her nu, men så kommer der altså 10 fisk og bider din fod her i spillet. Den bruger jeg, når jeg flyver. Hvis der er lige sådan en lille sø, jeg gerne lige vil tjekke ud. Så nu løber den ned i vandet her. Jamen, jeg er også træt, fordi der er så mange knapper. Jeg sidder jo over, som om jeg spiller klaver. Og sådan, jeg sidder og trykker på det der keyboard, som om jeg er en pianist der. Jeg sidder og klikker som en sindssyg hele tiden. Jeg bliver mere og mere træt. Så. Jeg skal også til YouTube, jeg skal fortsætte med det, og det skal vi nu, fordi nu er alt det der crap færdigt. Og jeg er også tørstig igen, jeg også prøver. Jeg har jo sygt varmt, jeg. Så jeg sidder jo her og spadrer inde i sådan en varm lejlighed. Jeg skal også sidde og klikke en masse gange nu. Yes, jeg har det fint, jeg er bare træt og sådan noget, fordi jeg har spillet online 10 dage på det der. Jeg har ikke sovet nok i...
i over en uge, så er jeg også ældre mand, jo. Det er lige været den første lønningsplan og regning og varme og skybrud og sådan, det er underligt. Og så krig, jeg ved sgu ikke, hvad det er for noget, og coronavirus og alt muligt lort hele tiden. Så jeg forsøger bare at hygge mig. Så det har jeg også tænkt mig at gøre, selvom der er krig dernede i Ukraine næste 10 år. Så skal jeg også ud og drikke fadøl og spise smørbrød og sådan. Og de så bomber hinanden dernede hver dag 10 år. Jeg har altså ikke tænkt mig at sidde og græde over det. Det må de jo selv om, jo. Det er jo deres liv, jo. Jeg skal ikke ned og kæmpe for nogen dernede der. Ukraine dag 163 video. Det må så gøre lidt senere i dag. Fået rent vasketøj, så det er jo luksus. Så og lagt fint sammen og sådan noget. Det er jo luksus, jo. Gamle mor, der er gået og vaske der. Yes, men vi skal lige her så klikke lidt videre her. Vi skal sidde og klikke lidt på YouTube. Del 1. Jeg kan ikke finde, fordi det her er sådan helt, jeg er helt træt, ja. Varm og træt og så. Jeg bliver sådan helt forvirret til sidst, for jeg sidder jo sådan helt. Så er jeg klikker hele dagen, her. Så er der kamera også nede der. Ej, det er sådan, hvis man er computerspiller, så kender man det godt, når man sidder sådan. Flere måneder, så klikket lidt manisk, så bliver man altså træt til sidst. Så også bare, hvad jeg skulle lave noget andet, og se Netflix, eller køre. Men det er jo derfor, jeg kan godt lide at køre American Truck Simulator, fordi jeg skal ikke sidde og klikke hele tiden med musen der hele tiden, og så klikke rundt, og så spiller der. Som om man var sad og spillede klaver eller sådan noget. Det er derfor, det er rart at bruge flysimulator. Flysimulator og trucks, fordi man kan bare sidde og slappe af, uden at sætte klik på land hele tiden. Yes, men jeg kan ikke, fordi jeg er træt, jeg kan ikke finde ud af det nu her. Jeg leder efter del 2, men jeg kan ikke se det sådan flimmer for mine øjne lidt. Teksten er også væk. Jeg har glemt at sætte tekst ind. Jeg ved ikke, hvor del 1 er jo der. Det er fordi, det hele blinker og sådan noget, fordi der er muligt, der er ved at blive behandlet, så det står og blinker som det hele der. Og så del 2. Del 3. Ja, så det der actionkamera kan man altså ikke optage på skærmen. Så langt også på skærmen, fordi så skærmen er så lille på video. Det er fordi det der kamera er altså ikke særlig godt. Det skrumper sådan ind det hele. Hvis du filmer sådan en skærm der på meters afskærm, så er skærmen bare så lille der. Så man kan altså ikke se noget som helst, hvad der foregår på den skærm. Det er godt klar, men det er bare for sjov skyld i optog. Del 3, det er derfor jeg optager noget mere nu, så man er mindst, at man kan se noget. Og nu flytter jeg så kameraet tættere på skærmen, kan man se lidt der.